Hej, jeg hedder Heine. Jeg er underviser her på landbrugsmaskinmekanikeruddannelsen. Jeg nyder meget at være her på skolen. Jeg synes, det er spændende at se, hvordan de unge mennesker de udvikler sig fra, når de kommer herned i N1-værkstedet på 5. hovedforløb, og så til de står på 7. og 8. hovedforløb og skal til Svendborg for at se den udvikling på så kort tid. Vi nørder virkelig meget med hydraulik og el, og det grundlæggende høstprincipper og grundlæggende landbrugsmaskiner hernede. Og det synes jeg, det er meget spændende. Vi har tre høstteknologier hernede i landbrug. Vi har vores nye klasse af majtasker med hybridteknologi, og vi har en case rotormaskine med rotorteknologi, og så har vi en New Holland røstermaskine. Så nu har vi alle tre høstteknologier her på skolen, og det er vi meget stolte af. Min baggrund for at være underviser her på erhvervsskolen i år, det er, at jeg er udlært tilbage i 2008 oppe i Hjallerup Maskinforretning. Da jeg var færdig udlært derop, så arbejdede jeg hos Morsø Motor Company, indtil jeg fik muligheden for at komme til Australien på et udviklingsophold i 4 måneder, hvor jeg skulle arbejde i 3 måneder, og så havde jeg altså ferie dernede inden den sidste måned. Og det var en rigtig god oplevelse. Og ham jeg arbejdede for dernede, den maskinforretning, jeg var ansat ved i de der 3 måneder, han var så glad for at have mig, at han blev ved med at sige, at jeg skulle komme tilbage, men det tog jeg nu ikke så seriøst lige til at starte med. Men efter et år eller to herhjemme, så fik jeg overtalt min kone til, at vi skulle prøve at tage derned. Så vi tog til Australien i sommeren 2011 og boede dernede i 2 år, hvor jeg arbejdede ved den maskinforretning. Det synes jeg var en rigtig god oplevelse, både for min kone og for mig selv, fordi det gør virkelig noget ved en person, man udvikler sig rigtig meget ved at komme væk fra de vante rammer herhjemme i Danmark. I år der er jeg med i vores solidaritetsprojekt i Tanzania. Det går ud på, at vi sender 6 lærlinge her sidst i september til Tanzania. Dem tager jeg med ned sammen med Morten Nielsen. Vi er dernede i 14 dage, Morten og jeg, hvor vi den første uge går med at få de 6 lærlinge i gang på deres praktiksteder i Tanzania. Og så den sidste uge, der skal vi så lave en undervisning for nogle lærere på den tekniske skole i Arusha. Udover at være i landbrugsafdelingen, så er jeg også i kursusafdelingen, hvor jeg møder en del af de unge mennesker, som jeg har haft på lærlinguddannelsen. De kommer på efteruddannelse og holder sig opdateret med den nyeste teknologi, og det synes jeg, det er utroligt dejligt at se, at de bliver i branchen ikke mindst, og at de kommer her på kursus for at holde sig opdateret inden for de ting, de nu arbejder med i dagligdagen. Kroat, der bor jeg sammen med kone Julie og vores datter Sofie. Vi bor på et nedlagt landbrug, så meget af fritiden det går med at holde det nedlagt landbrug ved lige. Derudover så løber jeg en del. Når man har sådan en lille en som vores datter Sofie på 1,5 år, så går der også meget tid med at underholde hende og hygge sig med hende, og det er jo bare dejligt.